Velkommen tilbage igen. I den her Ecotech tutorial, der vil jeg kigge lidt på, hvordan relationerne egentlig er på selve modellen, som, eller den zone, som vi skabte i den tidligere video. Det er sådan, at per default, så er gulvet, eller flooret, og vores loft, de er låst til hinanden. Og man kan vise sådan et objekt her på flere forskellige måder. Hvis lige mærke til, lige nu ser vi objekterne. Vi kan også gå over og se det som zonen. Så ser vi, at den her zone er en del af bygningen. Og vi kan også gå i Nodes. Så ser vi lige pludselig nogle små røde punkter. Lige nu, så vil vi se, at når jeg går ind og grabber sådan et punkt, jeg kan også bruge gå ud af det, så kan jeg simpelthen vælge logisk igen og sige F3. Så bliver det markeret igen. Når jeg har sådan en her, så vil jeg se, at lige nu, der er jeg egentlig låst, der bliver jeg liggende på mit setplan. Det er fordi, at gulvets højde, eller de her nodes, de er låst til gulvet. Hvis nu jeg i stedet for at kigge over unlinket mine objekter her, så vil den relation være forsvundet. Og det vil sige, at hvis nu tog den her, og så kunne jeg lige pludselig snappe den ned til der. Så nu kan jeg se, at for det første, så har jeg lavet noget forkert her. Men det her, det er jo sådan set ikke noget problem. Det kunne jo godt være, at jeg ville lave noget, der så sådan her ud. Og så er det egentlig bare at gå ind og tage jeres vægge, og så gå ned og tilpasse dem til jeres tag. Det er faktisk sådan, at man kan tilpasse sine objekter herinde og lave sådan mere avancerede former osv. Så nu har vi lavet noget, der så sådan der ud. Så I kan se, at det er ret vigtigt lige at huske, at der er en relation imellem det her. Det andet, der er, det er, at sådan en zone her, den bliver beregnet ud fra, det har intet at gøre med, om den er tæt, som der måske står i vejledningen til Ecotech. For eksempel ser I her, at når jeg nu laver et hul i væggen her, så vil den stadigvæk behandle den her zone som en termisk zone. Lad os prøve at se en gang, hvad der sker. Det vi gør, det er, at vi går simpelthen op i Calculate, og så siger vi Zone Volumes. Så vil den faktisk kalkulere min zonevolumen. Og så kan jeg gå ind her i... Det er en anden måde at gøre det, men jeg kan også gå herind. Og så sige... Okay, lad os se den her bygning. Ah, I kan se, at den genererer stadigvæk arealet og en volumen på det her rum. Så der er en vis fejlmarken, når jeg arbejder med det her. Det skal man bare være klar over. Så det er jo sådan set ret vigtigt at forstå lige præcis de her relationer. Hvis nu der er sådan, at I vil sætte nye nodes ind, så har I det mulighed for det. I siger add node, og så klikker I sådan set der, og så siger I, nu skal den lige pludselig gå derop. Og jeg kunne så gå ind og så sige, jamen jeg vil gerne adde et node på den der. Så siger jeg add node, og tager den der, og så skal den derop. Og så vil jeg måske gerne sætte et node mere på den der, og smæk den derop, og så skal jeg lige have fat i den derinde, siger add node, og sådan der. Nu vil I se, at jeg har samlet min node, så på den måde arbejder jeg ret intelligent med de her nodes. Lad os lige gå ind og se, hvad der sker, når jeg opdater. Lad os lægge mærke til de her tal, og så siger vi lige calculate zone volumes. Så de ændrede sig faktisk ikke betydeligt. Og det er fordi, at vi jo egentlig kun dækker nogenlunde det samme areal, som vi gjorde tidligere. Så det har altså ikke noget med at gøre, om zonen er lukket eller ej. Det har noget at gøre med, hvordan relationen mellem taget og gulvet er. Så det er ret vigtigt at forstå. Når I nu ser herop, så kan I se, at der er sådan en lille T heroppe udfor. Og det betyder, at det her det er en termisk zone. Det vil sige, at hvis jeg trykker på Calculate Thermal Analysis og kører den wizard igennem, det skal jeg nok forklare jer mere om, så vil jeg simpelthen få lavet en termisk simulering af lige præcis den her, hvorimod andre zoner, som kan være eksisterende her, eller de flader, som ligger i andre zoner, de vil ikke indgå i den beregning. Der er stor forskel på, hvad det egentlig er, Ecotech bruger til beregning, om det er en. Det er slet ikke det samme at lave en termisk simulering, som at lave for eksempel en overlay af sin radiation map på overfladen herinde. Så det er nogle forskellige ting. Men
Jeg vil sige tak for nu, og så vil jeg vende tilbage omkring nogle smarte workflows til at sætte døre og vinduer i. Tak for denne gang.